Jeg ved ikke, om de er rige i dag, Karen Michaelis, men jeg ved, de kunne have været det. For ja, der er ikke ret mange danske skribenter, der er noget så vidt omkring. Der er ikke ret mange, hvis bøger er oversat til så mange sprog som deres, og som bliver læst. Det kan jeg nok sige ganske roligt. Når jeg begynder med det, så er det jo ikke fordi deres økonomiske situation i og for sig kommer hverken mad eller lytterne ved. Men det er for at sige, at hvis de ikke er rige i dag, så er det deres eget gode hjerteskyld. De har tjusket pengene væk. Ja, det kan man jo godt sige, tjusket pengene væk, men herregud. Men noget skal penge jo bruges til, ikke sandt? Og hvad har de brugt deres til? Jeg har brugt dem til dels at købe ting for, og dels til at forære væk til folk, der trængte til dem. Og I aner ikke, hvor der er mange mennesker, der trænger til det. Men efter forrige krig, ja, ikke engang efter forrige krig, efter nazismen, der havde de en mængde tyske venner boende over hos dem. Ja, siger de, det skete på den måde, at jeg havde for det første, lad mig nu se, der havde jeg dernede, ja, et hus, jeg boede i selv på 2 etager, og så havde jeg 3 små havehuse, og så flyttede jeg op i et større hus, og så flyttede jeg op i det største hus, der er på øen. Altså på Turø? Ja, på Turø. Og så viste det sig jo, at der var så mange mennesker, der var nødt til at flygte ud af Tyskland. Og de vidste ikke, hvor de skulle flytte hen. Og så havde den ene og den anden sagt til dem, prøv Karen Michaelis. Og så fik jeg breve fra folk, og der skrev de for eksempel til mig, vi er på vej under, til dem. Vi er ved Køge, eller vi er ved Fredericia, eller jeg ved ikke, hvor vi er på vej. Må vi ikke have lov at komme op og være lidt hos dem, for vi ejer ikke noget sted i verden, hvor vi kan være. Så havde jeg jo slet ikke tid til at sige hverken ja eller nej, for 1, 2, 3, så var det der. Jeg troede ikke, de fandtes mere, Karen Michaelis' 3 gæstehuse på Birke Allé. Så fandt jeg det ene. Bag en hæk, groet til med hvidbind, står det gamle træhus med en rød tilbygning fra 1960. Huset har fået nye ejere og er i så dårlig stand, at de snart river det ned. I dette og i 2 andre gæstehuse, i Karins store have ved hendes hus Torlore, boede altid en vrimmel af forfattere, journalister og kunstnere fra ind- og udland. I 30'erne blev det et regulært asyl for mange, mange mennesker på flugt fra nazismen. Karin har en artikel selv beskrevet, hvordan husene tog sig ud. Hun skriver, de 2 gæstehuse bestod blot af en mindre firkantet stue med lille altan foran, diminutivt soveværelse og køkken bagved. Det 3. gæstehus, oprindeligt en lade med loft, lod jeg oppudse med malet gulv lagt i mønster som parket og forer mod vind og vejr med nye vægge, som Niels Hansen og Kirsten Kær
pyntede med hastigt malede, eventyrlige palmeskove og andre eksotiske mesterværker. Desuden stod der en afstøbning af Bonnesens barbaren til hest, med et par afhuggede menneskehoveder dinglende fra sadelknappen. Imens jeg filmer, dukker reminiscenser af de to andre gæstehuse op. Over på den anden side af Birke Allé, bag Valentin Odins skulptur, Moderen, og et kæmpe buskads af vedbind, ligger det andet lille gæstehus, der nu er bygget ud og malet rødt. Her boede efter Karins tid billedkunstneren Valentin Odin, men i Karins tid var det her mestertyven Harald Storm Nielsen, som hun fik benådet af kongen, låste sig inde og på hendes opfordring skrev sin selvbiografi. Længere nede af Birke Allé, på samme side af vejen, i baghaven, er der en høj mur bevokset med vedbind. Den siges at være endevæggen af Karins gamle lade. Det var den, hun fik ombygget til gæstehus med hastigt malede palmeskove. Sidenhen solgte hun den til kunstneren Valentin Odin, der her startede Thurø Museum for Kunst. Samlingen bestod af værker efterladt af Karin, Valentins egne og venners, blandt andet Jan Kaj Nielsens surrealistiske skulptur Krigens blinde øje. Rygtet går også, at det var her Bertolt Brecht skrev Læser og pjalter. Karin kom til Thurø i 1906 sammen med sin mand Sofus, og de byggede et lille toetagers hus, som de kaldte Toalore. I de næste 40 år var det hendes base. I 38 solgte hun Toalore fra USA, hvor hun levede i eksil og fattigdom. Hun vendte hjem til Thurø i 46. Stadig uden penge var hun nødt til at sælge resten af sine ejendomme, hvorefter hun flyttede til et pensionat i København, og var nærmest glemt af alle.
I 1951 købte Tom Christensen og hans hustru Bosse Torlore, hvor de boede til deres død. Huset er nu til salg. Sidst vi talte sammen, Tom, var det nede ved Lunkebugten, hvor skibene kom sejlende bogstaveligt talt ind af vinduerne til os. Og nu er du altså flyttet herop i Karin Michaelis gamle hus. Men stadig på Turø. Hvad hedder det, og hvorfor hedder det det? Det hedder Turlore. Og jeg har i mange tider spekuleret over, hvad egentlig det Turlore var. Indtil jeg faldt over en oversættelse af Sophus Michaelis. Det er et gammelt fransk digt fra det 13. århundrede. Det hedder Aucassin et Nicolette. Og i det digt er der omtalt et land, der hedder Torlore. Og det land udmærker sig ved, at man ikke der må bruge våben, og man må ikke overfalde hinanden med hårde ord. Hvis man bliver gal i hovedet på hinanden, som vi jo alle kan blive, må man kun bruge oste og frugt. Det er derfor, vi bor her.